vogn. Køreklar vogn til familien, der kræver luksus på ferien. Købt november 2007 i Østjysk Karavancenter. Taget i brug marts 2008. Har frem til i dag kun været på 2 længere ture til henholdsvis Spanien og Italien og har aldrig været andre steder. Ikke kørt siden april 2010. Vognen har ikke været involveret i uheld. Den er anvendt af en ikke-rygerfamilie, og der har ikke været kæledyr i familien. Vognen er, som det ses, yderst velholdt. Der er tonede ruder, myggenet, mikroovn, kantsyede tæpper, fjernsynsantenne samt tv, for slet ikke at nævne bruser og toilet. På vognen er påhæftet et solsejl. Desuden ses her en dobbeltseng og i den anden ende af vognen spiseafdeling med køkken. Til vognen tilhører desuden et Isabella Capri Lux Blue fortelt med letvægtsstænger. Der er gardiner, gulvtæppe, 2 stole og et bord tilhørende. Der medfølger 2 gasflasker og campingspejle.